Jakob, der sker intet, der heller bare en liv. Det er så kedeligt. Kan man ikke bare skrive på et stykke papir, der sker intet? Ja, vi vil med at varme den op. Maja og Maria, der er altså 2 mere i gruppen. Den var bare ved at kalde Maria Maja. Så det. Hvad? Nej, det var tæt på. Hvad? Hvis vi skal gøre det her hele dagen, ikke? Det er papir, der Det kan man ikke se. Altså, man kan ikke så godt se, det ryger, men vi siger bare, det ryger, ikke også? Det kunne godt høre det. Det ryger! Altså, det fordamper det. Altså, nu må vi ikke fordamper rigtig meget. Nej, ikke nu. Nej, ikke nu. Den er meget længere i smagen. Den være meget længere med at koge. Man skal blive ved med at koge den. Det er meningen, at fordampe. Er det meningen, vi ikke kan se? Hallo? Du ved godt, damp det foran. Det er nok noget af det varmeste vand. Hvad? Altså, damp. Det er varmere end det vand. der er det varmeste. Men der er bare så lidt af det. Men det er ikke vand. Nej, men det er flydende noget. Det er flydende sten. Ja. Hold ikke. Jeg er ikke en videnskabsnørd. Det er det heller ikke. Det er jeg heller ikke. Jeg havde bare. Men hvem ved ikke, at lava det er smeltet? Ja, det var jeg så også sige om. Ja. Ej, det damper alt for meget. Nu gør jeg det. Ej, helt ærligt. Ej, helt ærligt, bare gør det. Hvad er det? Jeg skal bare hælde ned. Jeg tror, det skal du. Jeg tror, men var det ikke hurtigt på den? Jeg venter til jer, så. Okay. Jakob. Ikke dig, Bo. Tror du, Jakob? Nej. Men han står og hjælper nogle andre, så hvis det bare vi skulle have hjælp nu, hvad var det? Nej, jeg venter bare. Hvorfor? vi kan sagtens finde. Der er snart ikke mere vand. Det er rigtigt. Nu er det meningen. Det var meningen, at det skulle fordampe. Når vandet lige er fordampet, så hælder man... Det damper. Må I egentlig løse? Så venter vi bare. Vi kan sagtens vente. Vente på min, ja. Ja, men nok holder den ind over gasbrænderen, ikke også? Okay, er det bare mig, der løbte det nu? Ja. Nej, det sprøjter. Ja! Det er på lige op. Jakob? Okay, jeg tror, jeg gør det nu. Hvad skal jeg gøre? Hold da Er I klar? Nej, du sprøjter. Ej, det er godt. Hey, sådan. Jeg er lige på sammen. Du skal slippe den. Hold det. Nu ved vi, hvad der sker. Ej, krøllede den så sammen. Ja. Nej, udsmæt. Er det nok meningen, at vi skal Det er så bare sammen. Det er nok meningen, at vi skal